Ja, okay. Det er nu. Velkommen alle sammen til mig og Silas' video. Vi spiller Road to Grampies. Det er en ret død spil, og det lagger. Oh my god, holy lag. Men, hvad synes du, vi burde bygge? Burde vi bygge en tank med mass destruction? Eller... Ja, ved det ikke. Driving in my car right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer. Hell no. Ja. Jeg kaster lige den her radio ud. Jeg ved det ikke. Vi har brug for noget god farve. Jeg finder noget farve. Hvor er det lige igen? Ja. Har du ikke gået fast? Jo, men... Ikke gå helt psykopat. Hvad kan jeg putte på? Vi skal se noget video. Det første vi skal gøre er, vi skal sætte en Ava. Nej. Jeg prøver, men det virker ikke. Oh my god, det lagger. Jeg ved det ikke. Okay, hvad er det her? Du er ved at bygge. Ja. Vi har brug for noget god noget. Ja. Sådan har vi nemlig brug for. Vi har brug for en grøn. Ja. Okay, jeg har fundet den perfekte farve. Sådan. På grund af, at det skal være en tank, så skal det også se ud som en tank. Ja. Er det ikke godt tænkt? Stop the car! Stop the car! Stop bilen.
Åbenbart mange ting. Det skal ikke være pige. Den har bomber, den skal også være grøn. Og det skal være helt camouflage. Også det her wire skal være... her. Ja, sådan nu. Holy guacamole. Ja. Den her part lige her skal også være grøn. På grund af camouflage. Ja, det kunne vi. Og hvad fanden var... Ja, men... Hvad er der sket med hjulene? Okay. 360. 360, okay. Vi burde få noget. Jeg putter også lige noget på. Den har lige brug for nogle meget dejlige nogle meget dejlige ting. Jeg er ved at sætte det her. Jeg sætter en speeder. Den laver sådan, at man kan lige gå lidt hurtigt. He's gonna cook so hard he burned out the kitchen. Var det godt? Rent faktisk 9 minutter for mig.
ved det ikke. Ja, jeg har puttet, var lige sådan, at jeg har gjort sådan, at vi har lidt frost. Men jeg tester lige, okay? Ja, virker. Der er en. Rive dag. Vi ses. Vil du gerne høre noget? På mandag, så skal jeg i diabetes skole. Det er meget mere bedre. Det er på grund af, at jeg har diabetes. Ja. Det er sådan, at vi lærer lidt mere om, hvad man skal gøre, når man har diabetes. Så ja. Oh my god, jeg lavede en spin. Uden at der rent fuck. Du har puttet pind i. Jeg tror, at pinden er knækket. Jeg tror, at pinden er knækket. Ved det ikke. Ja. Ja. Hvorfor? Ja, jeg hjælper. Oh my god, det er underligt på grund af nogle gange så hopper jeg, når jeg holder en item. For literally no reason. Yeah. Nå, men hvis det er til at putte på bilen, så skal jeg bare... Så skal jeg bare bombardere mig selv. Bombardero, krokodilo, shakublus, hus. Jeg er virkelig tæt på. Bumbuklat. Snart så bumbuklatter jeg dig. Kig op. Der er lyn, der er lyn. Der er lyn. Ja, det vil jeg også. Oh my god. Jeg er nødt til at stoppe her. På grund af, at snart er den over 5 minutter. Så 15. Ja. Ja, vi ses. Hej hej.